I Taarbæk møder en mand, så har han en kæreste i Taarbæk. Han er formand for menighedsrådet derovre og har været det i 30 år, tror jeg. Så han har mange gode råd. Det er også en sjov mand. I Lyne er det så for 7 år siden, blev jeg valgt ind i menighedsrådet derude. Da Egil var præst derude, der ringede han en gang til mig og spurgte, om jeg ville med i menighedsrådet. Det synes jeg rigtig, jeg havde lyst til. Men så der for 7 år siden, så tænkte jeg, det kan egentlig godt være, at det vil være noget for mig. Og så kom jeg jo ind i det menighedsråd, og der var ligesom nogen, der ville være formand. Og så tænkte jeg, nogen skulle jo være formand, og det var noget for mig. Så jo, men det kunne jeg godt være. Og det har faktisk haft rigtig meget glæde af at sidde i det menighedsråd. Hvad laver vi egentlig sådan et sted? Der er nok flere af jer, der har prøvet at sidde sådan i menighedsrådet. Jamen altså, vi skal for det første, så skal vi jo have møder en gang i måneden. Vi har 10 møder om året. Og der er altid noget at tage stilling til. For eksempel i aften, der har vi julekoncert i Lyne Kirke. I er alle sammen velkommen, det er gratis. Og I får kaffe over i forsamlingshus. Sådan noget skal man arrangere, og vi har været lidt uheldige med at have en fast præst. Vi havde, da jeg kom ind i det, Kirsten, som den dygtigste præst, vi havde haft hende i flere år, men hun gik på pension. Og så skulle vi jo søge en ny præst, og det ligger fuldstændig på menighedsrådet. Vi kan få hjælp fra provstiet, og vi kan få hjælp fra stiftet. Men umiddelbart er det vores ansvar, at vi får søgt, og vi skal have dem ind til samtale osv. Og vi fik så en præst, og det gik ikke særlig godt. Så efter gensidige aftaler og efter meget polemik og sygemelding og jeg ved ikke hvad, så flyttede han, og vi skulle så stå så i den situation, at vi skulle have en ny præst, og så var det simpelthen lige forfra. Og I drømmer om, hvor stort et arbejde det er. Men det er interessant at komme ud og se, de steder, vi var i, både i København og i Aarhus, hvor præsterne bliver uddannet, hvor de læser teologi. Og vi snakkede med mange forskellige, og vi fik også, det var ikke der igen, men vi fik ansat nu Solvej Dam Hein, som vi har ansat nu, en rigtig dejlig kvindelig præst, der er flyttet ind i vores nye præstegård, over i Bork. Hun har mand og 2 børn, og det var dejligt, vi fik fat i hende. Og nu siger det med den nye præstegård, for det skulle vi jo også tage stilling til, hvordan det skulle se ud. Så der var vi med, 2 af os var med til alle møder, og var med til at bestemme, hvordan en præstegård den skulle være. Så der er mange gøremål, og vigtige gøremål i et menighedsråd. Overvej det, hvis I har lyst. Det er virkelig det er givende at sidde i et menighedsråd. Hvor lang tid har jeg snakket? Nå, en halv time. Jamen det ved jeg, måske. Altså, det har jeg jo selvfølgelig, fordi den her vestjyske fødselskrig, kan I huske den?
Det var da, de ville nedlægge vores fine lille fødeafdeling herom. Der var Bjarne Ellegaard, han gik jo vældig ind i det. Han sad nede i, var det erhvervsrådet, var det? Og han lavede sådan en her. Og der er alt muligt, hvad der er blevet sagt i den der fødselskrig. Men vi vandt den, altså vi vandt jo af den krig. Og vi måtte lukke. Det her, det er det billede, som vi fire jordmødre, der var der om dengang. Vi stod og skålte med hinanden, og hvem der ellers var der. Den dag, vi havde sidst arbejdsdag. Politikerne, de vidste, hvad de skulle gøre ved os. Så de sendte os alle sammen til Ringkøbing. Så var vi otte derop, og hvad skulle de stille op med os? Altså, der var jo fødsler til det. Så tænkte jeg, her skal jeg bare af være. Og så søgte jeg en stilling i Esbjerg og blev ansat dernede. Og så lige kort fortalt, det var så i 99, var det, eller i 98, det var deromkring. Så var jeg almindelig jordmor, altså jordmor på gangen i Esbjerg i et år. Og så tænkte jeg, ej, det er altså meget anderledes det her, end det var i Tarm. Så søgte jeg ind i hjemmeplejen i Egvad Kommune. Tog orlov dernede, fordi altså, jeg var nødt til sådan lige at tænke mig lidt om. Og der havde jeg den bedste tid i hjemmeplejen her. Jeg havde aftenvagt. Kunne forestille jer at køre ud i vest i solnedgang. Og den ene efter den anden, hvor man kom, var glad for at se en. De var så taknemmelige for det. Det var altså en rigtig god tid. Et år efter blev der en stilling ledig som afdelingens jordmor på svangergangen, lige ved fødegangen i Esbjerg, og senere på svangerambulatoriet. Og så fik jeg lov at styre alt det der. Og det gjorde så ind til år 2000, der gik jeg på pension. Nej, 2020, der gik jeg på pension. Ja. Jeg har sådan en lille sød historie hernede fra. Jeg ved, det kan godt være, at I har mødt ham. Mikkel, det var sådan en rigtig stor, pæn, ung mand med stor rød hår. Og nogle gange så kom der jo nogle enlige kvinder ind og skulle føde, og manden var ukendt. Så kom der sådan en lille dejlig baby med stor rød hår. Og så tænkte jordmor, gad vide. Han var jo sådan en, der gik til hånd om på GPV og ned ved købmand og sådan noget. Og så skulle jordmor til hjemmet, eller Lønneborg, det var vist Lønneborg, og have en hjemmefødsel. Så kom der sådan en dejlig lille dreng med stor rød hår. Så tog jordmor til visfestival, og der sad Mikkel jo sammen med nogle gutter og drak øl. Hvad er Mikkel, sagde jordmor så. Har du været i Lønneborg? Ja, sagde han. Jeg har fået knallert. Jeg tror, den er sandfærdig. Ja, jeg tænker rigtig tit på mit liv som jordmor. Det har virkelig været, altså det har været en fantastisk ting at være med til at støtte, uanset om der var fest eller krise. Fordi det var jo altid, at det gik, som vi gerne ville have det til at gå. Det har altså været et
Det har været et specielt liv og et rigtig godt liv for mig. Nu som pensionist, så har jeg været ude at rejse, og det har været for meget i år. Men det har været godt. Startet i Cannes med Lars, der fra Torbæk. Han har været formand for byggesocietet i mange, mange år, og så tager de ned til sådan nogle byggemøder dernede. Sådan nogle konferencer hvert år. Så var jeg med i Cannes, og så var jeg jo som sagt på Zanzibar. Og så her i efteråret har min sanden været i Canada også. Og det var med en af mine bedste veninder, Ulla Meril. Hun har to børn derovre. Så sagde hun, Jette, vi skal til Canada. Ah, sagde jeg nu. Jamen det, og det skulle være nu. Nå, jamen det er fint, så gør vi det. Og så ville Lars egentlig have haft mig med til Litauen. Her og se stor julehalløj derovre. Og ligge i spa og have massage og ved hvad. Så sagde jeg, hvad, det kan du godt glemme. Fordi jeg har rejst nok. Og nu skal jeg være hjemme i Lyne i julemåned. Og det er det, jeg gør. Rigtig god december til jer alle. Og hvis der er nogen, der har nogle spørgsmål, så er I velkommen. Ja, det, altså jeg synes, det var lidt sjovt. Jeg fandt lige inde på nettet Galatius og Olsen og så frøken Byskov. Frøken Byskov, det er pæne menneske. Altså når hun kom ind i kontoret nede på afdeling K3, og så når hun kom ind ad døren, så var der sådan en håndvasker og en spejl der, så gjorde hun lige sådan her. Hun skulle lige se, om hun var pæn. Hun var altid pæn. Altså, her, Meta Vestergaard, kan I huske hende? Og så er det en af, hvad er det nu, han hedder? Det var en af portørerne. Det står på billedet dernede. Ja, det står der, ja. Knud Østbirk. Ja, det er meget ung. ja, og så var der en sygeplejerske, der hed Elna Delfs. Er det hende der? Og så var der en, der hed Anna Lassen. Det er hende her. Og så var der Karen Bertelsen. Hende kender jeg jo også. Altså, ved I hvad? Hun sad ind på vores kontor og røg cerutter. Det måtte man jo dengang. Hun var så festlig. Men jeg synes, det var lidt sjovt lige at finde de der. Og så er der... Var der et mere af... Det der, eller det hjemmefra? Det der, det er jo... Ja, det der skal vi have, tænker jeg. Og så er det fint. Og så er der lige sådan et luftfoto over... Tarm sygehus også. Kan I se, hvor pænt det er her? Og det er jo hernede nu, der er lægehus. Og det må jo være lige efter... Altså, er det efter krigen, når der er de der kors på tagene? Er der nogen af jer, der ved det? Der er sådan nogle... Og så funktionærbolig derovre.